Der er så mange problemer med jer børn, der ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Men så er det godt, at jeg findes, fordi at nu er jeg her, og jeg skal nok fortælle jer, hvordan man skal opføre sig. Yeah. I skal bare tage jer sammen. Længere er den ikke. Noget af det, der kan gøre rigtig selv, noget af det, der kan gøre rigtig nas, det er, når I taler grimt til hinanden på Facebook og Twitter og Instagram og Snapchat og påskebrev. Ord på skrift kan gøre dobbelt så ondt, som når det er i virkeligheden. Se nu lille Sofie her, ikke også? Jeg hedder Julia. Ja, hun har været på ferie i Tyrkiet, og så er der nogen, der faktisk skriver rigtig grimme ting til hende. Prøv at rejse op. Jo, prøv at rejse op. Så skal jeg vise jer, hvor ondt det rent faktisk kan gøre, når man skriver grimme ting. Prøv at læse en af de grimme kommentarer op, så vi kan vise, at det går nas. Jo, der er en, der har skrevet, at jeg ser grim ud i bikini. Det går nemlig ikke bare ondt i hjertet, det går ondt over det hele. Når I skriver nogle grimme ting. Prøv at læse. Hør en til, så viser vi det. Kom, en til. Jo, læs en til. Ja. Du burde have blevet i Tyrkiet, din klamme ko. Au, for satan! Ja, lige præcis. Det gør rigtig nas. Og det skal I lade være med, fordi prøv at se, hvor ondt hun har nu, ikke også? Prøv at læse en ting op. Nej. Jo, vi er nødt til at vise, at det går rigtig ondt. Det er jo, du er jo ked af det, ikke også? Jamen, det ser dejligt ud i hilsen, onkel Søren. Ja, undskyld. Men det var fordi, jeg var inde i et flow. Så. Er det en helikopter, en bil, en MacBook Air? Det er Nice Team. Det er nice. Vi behandler andre ordentligt og sørger for, at du gør det samme. Man skal ikke bare slå andre. Nej, men jeg prøvede jo bare ligesom at illustrere. Man skal altid tænke sig om, før man skriver noget. Se nu bare her, hvordan man opfører sig ordentligt. Skriv nu nice. Opfør dig nice. Og tænk før du uploader. Ved I hvad? Det er nogle skide gode råd til, hvordan man skal opføre sig på nettet. Så kan jeg bare lige ringe, eller hvad? Ja, okay. Det er nice. Hvad? Synes du ikke, du skal skrive de råd ned? Jo. Det kunne jeg da egentlig godt.